Hej, jeg hedder Maj-Britt O'Hare. Jeg er den ene halvdel af ejerne af Mirabellebakken, og vi har haft en kæmpe stor efterårskonkurrence kørende de sidste par uger, og vi er rigtig glade for den store tilslutning, der har været. Vi har fået over 200 tilmeldte til konkurrencen. Her ved siden af sidder Henrik, som er den anden halvdel af ejerne af Mirabellebakken. Han har fået bind for øjnene, så I kan se, at det går rigtigt til, når nu han begynder at trække navnene. Vi trækker de heldige vindere nu, og vi starter med en vinder af 2 stykker sæbe fra badeanstalten. 2 stykker håndlavet sæbe med økologi og tak skal du have. Økologi og parabenefrit håndsæbe. Og den første vinder, det er Tina Pedersen. Og vi har en præmie mere af samme slags, 2 stykker håndlavet sæbe fra badeanstalten. Må jeg gerne bede med et navn? Tak. Den næste vinder, det er Rikke Bisgaard Sørensen. Og den tredje præmie, også 2 stykker håndlavet sæbe fra badeanstalten. Og det er Bettina Falsvig, der har vundet det. Og så går vi videre til lodtrækningen om et par læderhandsker fra Garden Girl. Og Henrik rasler lidt i posen, og jeg har fået et navn i hånden. Og det er Gitte Elian, der har vundet et par læderhandsker fra Garden Girl. Så har vi lodtrækning om et massagelys af mellemstørrelse fra Klinta. Og det blev Marlene Høj, der vandt det. Og vi har lodtrækning om et massagelys mere fra Klinta. Og det blev, se her hvad der står, Malene Grove, der vandt det. Så har vi en lodtrækning om den fine paraply fra Garden Girl. Der røg lige en ud, som jeg lige smider op i posen igen, så alle stadig er med i lodtrækningen, og jeg fik 2. Og Jane Poulsen blev den heldige vinder af paraplyen fra Garden Girl. Så har vi en lodtrækning om 2 stykker, eller 2 bøtter af Mirabellebakkens morgenfruecreme. Den skal jeg nok blive rigtig glad for, dem der vinder den. Har du kun en der? Ja. Tak. Gro Kosmoli har vundet 2 bøtter Mirabellebakken morgenfruecreme, og vi har lodtrækning om 2 Mirabellebakken morgenfruecreme igen. Og det blev Gitte Nielsen, der vandt det. Så har vi lodtrækning om 3 tasker fra Lisa Stevens, 3 håndsyede tasker, der er lavet i Rajasthan i Indien. Vi starter med 1 taske. Må jeg bede om mit navn? Den første taske, den bliver vundet af Maria Heltborg. Og den anden taske, den bliver vundet af Mie Hostrup. Og den tredje taske, den bliver vundet af Jeanette Grøn Johansen. Så har vi lodtrækning om en lækker Teddy Fleece trøje fra Garden Girl. Og den heldige vinder af den, det bliver den næste her, som jeg lige skal have foldet ud. Det er Bettina Zachariasen. Tillykke med den. Og så har vi lodtrækning om et par overalls fra Garden Girl, med en til dem jeg sidder med her.
Dem skal du nok blive rigtig glad for, den der vinder den. Og det er Pia Nørgaard, der har vundet et par overalls fra Garden Girl. Så har vi lodtrækningen om en plate fra Lisa Stevens, også håndsyet i det vestlige Indien i Rajasthan. De er så smukke, og det er nogle flotte farver. Og det er Eva Sørensen, der har vundet en plate fra Lisa Stevens. Vi har en plate mere i lodtrækningen. Og det er Susanne Petersen, der har vundet en plate fra Lisa Stevens. Så har vi en smuk softshell jakke, kort, den findes kun i beige, fra Garden Girl. Jeg er så glad for min, så det skulle du nok også blive for din. Dig, der bliver den heldige vinder af den. Og det bliver Camilla, også kendt som CV86. Jeg har ikke noget efternavn, det er Camilla CV86. Så har vi lodtrækning om et sengetæppe. Det er til en enkeltseng fra Lisa Stevens. Det er også håndsyet fra det vestlige Rajasthan. Og det er Mette Knudsen. Det er Mette Knudsen, der har vundet et sengetæppe fra Lisa Stevens. Og vi har et sengetæppe mere fra Lisa Stevens. Og det er Gitte Frigård, der har vundet et sengetæppe fra Lisa Stevens. Og så har vi hovedpræmien, som er en frakke softshell frakke fra Garden Girl, som fås i brun og beige. Den er rigtig fin, figursyet. Den skal du nok blive glad for, dig der vinder den. Og det er jo rigtig spændende, hvem det så bliver. Det bliver Birna Lambo. Birna Lambo har vundet hovedgevinsten, som er en softshell frakke fra Garden Girl. Vi er rigtig glade for, at I har været med i denne her konkurrence og har været med til at skabe opmærksomhed om Mirabellebakken. Vi håber at se jer som kunder fremover og håber, at alle bliver rigtig glade for de gevinster, de har vundet. Og I andre må jo bare benytte jer af, at I har opnået 15% rabat ved at tilmelde jer nyhedsbrevet frem til kl. 20 i dag. Og så håber jeg, at vi ses, og at vi glæder os til at handle mere fremover. Både på webshoppen og her i vores lille hyggelige butik. Hej hej. Henrik, du må gerne tage bindet af og sige hej hej. Hej hej.